No stress. Ready to impress. Du er så slidt, at du lavede det så hurtigt. Kom nu. Der er vi ud af. Det kan være, den er rigtig god. Så sagt han, var den ikke slidt i forvejen. Det er slidt, mand. Lad os komme i gang med. Velkommen til Any Review. I dag sammen med Cæsar igen. Vi skal kigge på Hydrogen-piberne. Vi har fået de her 2 piber fra Hydrogen, og dem vil jeg gerne sige tusind tak. Jeg synes, vi skal starte med min pip, og som I kan se, så er der ikke gang ind endnu. Jeg tager lige nogle væs, fordi hovedet er lige ved at brænde på. Smaller og brændt. Tak for lort. Den er utæt alle steder, den kan være. Alle steder, den kan være utæt, er den utæt. Vi kan starte med pipen. Det du får med er slangen, selve vandpipen og ingen hoved. Og du får en dejlig lille tang med. Ja, der er en kæmpe problem med den her vandpipe. Og den er utæt. Den er utæt over det hele. Altså jeg ved ikke, hvor jeg skal starte fra. Da vi fik den, så var den allerede i stykker. Kassen den kommer ind i, den er lige præcis på samme længde som vandpipen. Det her stykke var gået i stykker, så vi har måttet lime den. Og der var flere steder, hvor der var vand, der lækkede. Så spørgsmålet er, om man har været uheldig med selve forsendelsen. Ja. Det kan også godt være. Det kan godt være. Jeg har fikset den så godt, som jeg kunne. Jeg synes bare lidt ærgerligt at få en vare, som allerede er i stykker, når man får den. Men det kan ske. Men det er så ikke det her problemet ligger. Problemet er, at det er 2 dele. Og den øverste del, som man skruer på her, den har ingen pakninger. Der er intet på de her kanter, som gør, at den er tæt. Og hvis jeg puster langsomt, så kan I se, røgen kommer ud fra alle de steder, hvor den ikke skal komme ud. Yes, jeg ved ikke lige, hvad de har tænkt, og hvorfor der ikke er en pakning. Og det gør en forskel, altså når du sidder og suger, det er som om suget kommer et halvt sekund efter, ikke? Det plexiglas, de har brugt, det er bare blevet limet, altså det er bare blevet lagt op af hinanden, og så bare limet til. Det virker som en meget billig løsning i hvert fald. Ja. Den er fed, altså den fejler ikke noget med udseendet. Jeg synes, udseendet er rigtig fedt, specielt med den lidt anderledes downstemme, den har. Men den er pisse utæt. Jeg vil aldrig nogensinde give de penge, de vil have for den her vandpipe i hvert fald. Jeg vil ikke engang give halvdelen af hvad den egentlig er værd. Hvis du skruer det her skruer lidt for hårdt, så flækker den. Og jeg snakker ikke om, at du bruger dine kræfter på. Hvis du bare sidder og skruer dem, lige pludselig kan du høre, at de flækker. Og der er allerede små flænger i. Og det er de her 4 skruer, man ligesom åbner for at fjerne låget og hælde vand i. Og så lukker man det efterfølgende igen, og der skal ikke meget til, før man laver en lille flænge i den, hvis man nu kommer til at skrue lidt for hårdt, og det behøver man ikke engang, før det går galt. En anden ting, jeg gerne vil sige, askebæret, den er rimelig ligegyldig, altså den er der bare. Jeg kan ikke stille kul her. Jeg synes, den er unødvendig. Jeg ved ikke lige, altså den kunne have været fastmonteret her. Du kan ikke engang du kan ikke tage din kul og så lige bruge den til at aske den på. Det bør ikke ligge der, men du kan ikke. Det virker som en ligegyldig detalje faktisk til selve pipen. Altså det virker ikke særlig gennemtænkt. Ja, og så vil jeg nævne en anden ting også. Selve røret er meget tyndt, så du skal have en meget tyk pakning. Og hvis du har sådan noget som Samsaris eller en Starbucks silikonhud, de skal også have pakning, fordi den er alt for tynd. Det er også en minus, men jeg synes, vi har snakket nok om minuserne. Altså ærligt, jeg synes, det er en fed pip. Den er rigtig flot. Der er nogle modeller, der ligner den på markedet, men ikke lige præcis sådan her. Og slet ikke med det her downstemme, de har gang i. Den er meget anderledes. Men det er ligesom om, den er ikke helt gennemtænkt. Designmæssigt kan man sige, at den er meget fin. Men der er for mange utætheder ved selve vandpipen, så det gør, at kvaliteten på selve din rygeoplevelse ikke er så god, som man kunne forvente af en vandpip i den prisklasse.
hvis du godt kan lide at pynte din vandpip, så har du mulighed for at svømme i den her. Du kan lægge alle mulige frugt og fisk. Du kan lægge en fisk, hvis det skulle være, ikke? Altså, det er en rigtig flot pip, og selvfølgelig er den nemmere at rengøre, hvor du tager bare hele låget af, og så kan du gøre den ren. Men den er meget skrøbelig, meget utæt. Men hvis man køber en vandpip for rygeoplevelsens skyld, så vil vi nok ikke kunne anbefale den. Nej. Men hvis man skal give den lidt ros, så synes jeg faktisk, det er en rigtig fed slange til. Slangen, som der hører med til vandpippen, synes jeg er en fed detalje. Slangen er rigtig fed, og der er også plexiglas i midten. Den passer til pipen. Udseendsmæssigt er den rigtig fin. Men i forhold til prisen også, så er det en no-go. Altså, jeg vil aldrig nogensinde købe den her. Specielt når den er så utæt. Der har været nogle gange, hvor jeg har rådt på den og bare givet op. Altså, bare taget hovedet af og så sat den på en anden hoved, fordi du sidder og suger tom luft. Så synes jeg har svinet den nok til. Skal vi gå lidt over til den anden? Ja, lad os snakke lidt om din pip. Som I kan se, så har den en meget mindre størrelse, og som transportabel pibe, så synes jeg faktisk, det er en rigtig, rigtig god pibe. Den minder jo meget om en termoflaske, som I kan se. Den har sådan en magnet nedunder, som gør, at den sidder stabilt på et bord, så den ikke rykker sig. Altså, du kan ikke ryge ud den der. Den vejer ikke særlig meget. Ja. Sugeevnen er faktisk også rigtig fin. Den er dejligt let at suge i. Det eneste, man skal sige, man skal være opmærksom på med selve den her pipe, det er, at de fleste piber kan man ligesom puste ud på. Det kan man ikke på den her, fordi den ikke har nogen ventil. Så det skal man lige være klar over, når man har den her pipe, men... hvis man er vant til at bruge sin ventil rigtig meget, sin purge, og man lige pludselig puster, der skal ikke meget til, så kan du godt lave en ny hoved. Der skal ikke så meget vand i, det skal man være lidt mere forsigtig med, fordi kommer man for meget vand i, så er der risiko for, at det går op i slangen. Det hele ryger op i slangen. Men det er ligesom alle andre piber. Når du først lærer den at kende, og du ved, hvor meget vand du skal putte i, så er det faktisk en udmærket pip. Altså, jeg er faktisk glad for at ryge på den. Jeg synes, det er let og behagelig, og skal have en tommelfinger op for den her i hvert fald. Ja, altså... jeg synes ikke rigtig, den fejler noget. Måske er det lidt irriterende, at du ikke kan bruge andre slanger på den. Ja. Du er ligesom tvunget til at bruge deres slange. Selvfølgelig meget fedt, at du får en adapter til at komme andre hoveder på. Altså, jeg vil godt kunne anbefale den. Det vil jeg. Jeg synes, den er dejlig at ryge på. Ja. Altså, jeg kan godt finde på at købe den. Men det vil være en vandpip, jeg vil have liggende i bilen. Bare en pose eller en lille kasse med noget lidt tobak og kul. Og så vil den bare ligge der, indtil jeg skal bruge den. Jeg tror ikke, jeg vil ryge på den derhjemme. Altså, det er ikke dårligt, men jeg foretrækker en almindelig pip. Også fordi den er så ustabil. Altså, uden den der metal kan du slet ikke ryge på den. Jeg garanterer dig, at du taber den på 30 sekunder. Altså, du kan ikke ryge uden den der. Jeg vil hellere sidde og ryge på den der, end den her. Ja. Det kan jeg godt love dig for. Jeg synes, vi skulle prøve at ryge på den der med normalt kul. Skal vi gøre det? Ja, fordi... Så vi tester den på normal video. Ja, vi bliver nødt til at prøve original hoved også, bare for at få os en idé om, hvordan den er. Det følger trods alt med til vandpipen. Ja, så er vi i gang med original hoved, som følger med. Og vi glemte lige at nævne, at den her dejlige taske følger også med. Hvad synes du? Altså igen, den er udmærket at ryge på. Det er et hoved, der ikke bruger særlig meget tobak. Det er maks 10 gram, der skal i. Og så ryger den fint. Altså til det, den er pipen er beregnet til, så er der faktisk ikke så meget at klage over. Den ryger faktisk fint også med Quick Light. Selvfølgelig ikke den samme rygeoplevelse, som hvis du skulle bruge et almindeligt hoved og et heating system til. Men det virker, og det fungerer. Så er man til sådan en hurtig vandpip, så fungerer det faktisk optimalt. Ja, hvis du bare lige skal ryge en kvarter 20 minutter, halv time max, så er det fint. Du kan faktisk ryge længere. Fordi nu er det faktisk nummer 2 kul, vi sætter på her. Ja. Så man kan sagtens ryge sådan. En halv time kan du godt ryge. Du kommer ikke op på en time, men... Du kan godt ryge en time, men... Det er jo bare... Du får selvfølgelig ikke kun helt optimale oplevelser hele tiden, men den fungerer til det formål, hvad en pipe er produceret til. Altså som en hurtig transportabel pipe,
Det tager 2 sekunder at lave den her. Altså alt i alt, det er et fint hoved. Du kan have den liggende i bilen med noget quick light, og den her originale hoved, den fungerer. Det er ikke noget optimalt, men den fungerer, og hvis du lige er rygetrængende, hvis du for eksempel er taxichauffør eller et eller andet, så kan du have den liggende i bilen, og så bare lige ryge, mens du venter på kunder, ikke? Det skal sige sig faktisk, selve størrelsen på den her flaske her, er jo, altså det er jo stort set en termoflaske. Det er det. Altså den passer også fint i bilernes kopholder. Ja. Så der kan den faktisk også ligge og stå, hvis man virkelig trænger til at ryge. Altså så kan man også komme i gang i ens egen bil. Ja. Så det er lige til, altså. Du kan sagtens have det hele i den her taske. Og altså, pipen, tobak, lidt kul. Ja. Det hele kan ligge i den her. Og det er en rigtig god rejsepip, vil jeg også sige, også, fordi man er ikke bange for, at den går i stykker, for det gør den ikke. Altså, du kan tabe den utallige gange, der sker ikke noget med det her. Det er en termoflaske, så den er stabil, robust, lige til. Til formålet, optimalt. Ja, man kan ikke, der kan man ikke rigtig sætte en finger på. Ja. Altså. Jeg har set nogle billeder og videoer fra Hydrogen selv, hvor de lægger sølvpapir. Det selvfølgelig hjælper måske med at varme hovedet op, eller beskytter den mod vind. Men andet behøver du ikke, altså. Den er fin. Ja. Men jeg vil stadig foretrække at bruge det andet hoved. Ja, helt klart. Hvis jeg har mulighed for du får en bedre rygeoplevelse, når du sætter dit eget hoved på med et heating-system. Altså, helt klart. Den fungerer. Ja. Det er mindst ikke en totalt ubrugelig hoved. Lige præcis, altså. That's it. Tak til Hydrogen for at sende os piberne. Vi smider en link til deres webshop, hvor I kan gå ind og købe dem, hvis det er noget for jer. Der vil være en rabatkode fra Hugge Danmark. Hold øje inde på Hugge Danmark, hvor de her 2 piber er blevet givet væk. Jeg håber, vi har været igennem det hele. Hvis der er noget, vi spørger om, så er altid selvfølgelig nede i kommentarfeltet. Det var alt for i dag. Knuckles. Vi ses. Det er sådan en bil, der blev ved med at dytte. Fuck, hvad er det for noget, man? Jeg tror faktisk, jeg vil hellere ryge på en Habibi. Det vil jeg nok også hellere. Ja, meget hellere. Det er for sent nu. Du får kraft nu. Og i dag så... Prøv at se, hvor tæt den er, mand. Ventilen er her, der kommer røg ud fra kanterne. Det er helt fucked. Det er jo vildt nok, når man kan sætte køl på og så ryge igen. En køl? En køl.